Det her, det er jo så, hvad jeg kunne få ud af en gammel engangsfalle, som jeg har fået ganske gratis. Og nu har jeg fået sådan to fine trækasser. Og i går lavede jeg den her, og i dag så lavede jeg den her. Og det var så faktisk meningen, at de skulle have været helt ens. Og det er de så desværre, kan man sige, ikke blevet, fordi at den jeg lavede i går, det gik sådan lidt for hurtigt måske. Og da jeg næsten var færdig med at samle den, så fandt jeg ud af, at jeg faktisk havde dumpet mig, da det skulle til at sætte bræden i bunden, fordi at så var de lige pludselig blevet for kort. Så jeg må lige lave tre andre. Fordi at den, som jeg lavede i går, er faktisk lidt smallere og lidt længere end den, som jeg har lavet i dag. Og den, som jeg har lavet i dag, er så de andre mål. Og det synes jeg faktisk, det ser lidt bedre ud, at den er lidt kortere, og så den er lidt bredere i det. Men nok om det, fordi at, det var sjovt lige at prøve at lave det her. Og man kan sige, det var sådan et hurtigt projekt at lave, og også over kort tid. Og i går aftes, da, efter at have lavet den her, så var jeg faktisk ind og kigge ind på nettet. Og der så jeg en, som lavede faktisk nogen, der var lige med ind til dem her. Og det sjove er, at det var så, at han sælger dem. Og han tog faktisk sådan cirka næsten 200 kroner for sådan en kasse der. Det synes jeg godt, at det lyder af mig, men altså, jeg vil aldrig nogensinde kunne finde på at tage 200 kroner for sådan en der. Men sådan er det jo. Men nu er jeg færdig med det her, og en af de nærmeste dage, så går jeg i gang med et nyt projekt, og igen noget af genbrug.